pik er lille. Ja, nu skal vi så snakke om, det er efter Askers number one, hvordan det gik. Lige pludselig så røg der bare en øl ned på jorden, ikke? Og så, ej, bider mig i hovedet. Jeg bedst kan forstå, det tror jeg nok er død. Så skal I høre en pinlig historie, der skete for en Berthe en gang. Jeg kan næsten ikke engang sige det, så vemmeligt er det. Hun skrev en seddel, hvor at der stod, at jeg har lige pruttet ind i klassen, og så læste læreren det. Nej, Må det jeg er jo godt løgn, sige så noget det er ikke andet? sjovt. Jeg Nej, siger okay, noget andet. Ja, min pik er lille. Pik er lille. Jeg kan nok bedst lide, når vi sådan ligger hjemme på din værelse og bare buller. Nej. Ja, vi tager det igen. Hvad Gasser meget? der. Hvis jeg skal sige et ord om dig, så vil det nok være